Hej hej, så er skiltet sat op, og vi er klar til salg af juletræer fra den kommende weekend. Vi holder åben hver dag fra 10 til 16, lørdag og søndag, og du kan vende en flyvetur hen over smukke Nordfyn. Vi ses! Og som du kan se, så har vi masser af træer. Der skulle være et, der også passer til dig.